Step. Nå jo. 1, 2, 3, 4. Flop, flop it up, dop. Flop, flop it up, dop. Flop, flop it up, dop. Flop solo. Flop, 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 flop it up, dop. Flop, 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 flop it up, dop. Flop, flop, flop it up, dop. Flop, flop it up, dop. Flop, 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 flop it up, dop. Flop, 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 flop it up, dop. Flop, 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 flop it up, dop. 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 Flop it up, dop. Oh my God! Flop, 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 flop. Dubstep sis. Let's go back in the time machine. Time machine. 1 o'clock. 3 o'clock. 7 o'clock. 5 o'clock. 6 o'clock. Telefonen nu er jeg ikke. Så flyt jer. Kan I skrue ned for varmen? Få den. Få den. Jamen nu kan jeg jo ikke nu. Skal jeg lige lave ritual? Til folk med briller, den gør sådan her. Kom med dem der. Du kan da ikke få dem, det er mig, der har briller og laver ritualer. Det var mig, der havde briller og havde lavet ritualer. Du er blind. Hvad sker der bare lige til? Lasse, Altid med en gang. Aske er blind, siger Lasse. Lasse vil bare være Mere for meget, Aske. Ja, det er godt du. Hej. Og så endnu et ritual til folk med briller. Hvad er det sådan? Du skal også sige, hvor det kommer fra. Det er dårlige ritualer. De er fisk, og det kommer fra vandet. Mesotanien. Der er sgu da ingen, der har ritualer ude i vandet nu, du holder op. Indokination. Hvad fanden tror du Neptun han rendte rundt og lavede? Ja, han lader sgu da ikke bare sparke til bøtten. Han lavede sgu da damer give. Tror du ikke, han lavede havfruer Hvor bare? fanden tror du, at der var så mange havfruer nede i vandet? Det er du faktisk ret i. Nogen Han har nok lavet vildt mange damer. Han har lavet, altså ikke som i, han har lavet havfruer, som i han har bygget det. Så har han taget noget fra en fisk og noget fra en menneske, og så sat det sammen. Så har han bygget med øv. Det er derfor, jeg ikke kan finde min telefon. Øv over det hele. Han har taget noget øver, noget fisk. Noget øver, noget fisk. Det er sgu da noget fisk. Og så er det blevet til folk, der er halv øver og halv fisk. Eller så blev det til tang. Det var sådan lidt en fitti-fitti. Det var fandme hårdt. Nej, så kører vi. Ja, godt. Velkommen til Hammerslag. Hammerslag. Hej. Hammerslag. Det er mig, der er den. I dag der skal vi se på Aske. Jeg er paparazzi. Og hvordan han ligesom, vi vurderer ham. Jeg vil give en 20'er. Hvad til at vurdere ham. Hallo! Jeg er øst, og der Det er sgu da ikke sådan, et hammerslag fungerer. Og vi skal godt være... Han er blevet solgt, og vi skal gætte, hvad han er blevet solgt til. Hvem er jeg blevet solgt til? Det vil du nok helst ikke vide. Det ved jeg. Jeg har prøvet det. Men i hvert fald, vil jeg gerne være kompas. vi starter fra bunden. Lotte vil gerne være kompas. Den New Balance sko. Man kan se, at valget af indretningen i forhold til sokker og sko er godt matchet sammen. I forhold til holdbarheden. De lugter ned, mand! Ned! Ned! Aske, han har en dårlig beliggenhed lige ved siden af Katrine. Det er en dårlig beliggenhed. Der har vi knæene. Virker solide. Han er blevet solgt til 20 kroner højt. Der har også været sokker i de knæ der. Godt. Der springer vi over. Så har vi Arm. ja, maven. Sixpack, for fanden. Det er okay. Det er okay. Det er sådan, det er ikke helt lovligt det der faktisk. Det er, Det er okay, vil jeg sige. Det er slet ikke skidt, Aske. Du har, Der har også været en designer ind over der, det er jeg sikker på. Jeg tror, det er sådan noget Louis Vuitton eller sådan noget. Hvad har vi her? Slaskeaskes varemærke. Der kan man ligesom også se, der er gjort noget ud af indretningen. Kom, men så prøv lige at slappe lidt af. Slaskeaskes varemærke. Så alt i alt, så har vi, man kan se kælderen, den fungerer ikke helt meget godt. Hvad vil I skyde på? Vi har øst herovre.
6,75. Og vest. Det er sgu da mig, der er bedst. Du er vest. Hvad tror du? Du har glemt mig. Du har glemt mig! Lasse Vig. Det er mig, der er køber. Han hedder ikke Lasse Vig, han hedder Det er Mathias, der har købt. Lasse Vig. Bitch! Hvad har Mathias købt Aske for? Har du for... Mathias har der. Jeg tror, at der er blevet... Ja, Mathias bitch. Jeg tror, der har været fusk med i Den spillet. oprindelige pris har været 20 kroner, så der har været afslag på 1995. Så jeg gætter på 95 øre. Godt. Jamen skal vi så ikke høre, hvad Mathias har købt Aske for? En dårlig joke og en fransk hotdog. Det var mig, der var tættest på her, meget. Det var det ikke. Jo. Jeg gætter på 6,75, du gætter på 95. Hvad kan du få den fransk hotdog? Du er bare en dårlig joke, hvad du er så. Nej, En Kasper, en fransk hotdog og en dårlig joke. Det synes jeg faktisk Så var Katrine tættest på. Det er cirka 200. Det var 6,75 som i 6,75 millioner. Nej, det var ikke. Nej, det var Twister. Så er det altid, når man siger det her afslag, så siger man Det her, det er jo ikke hammerslag. Det er sgu da ikke kun 6,75. Det er ikke hammerslag. Hvad det der med fair play og sådan noget? Hvad med at være en god taber?